Må jeg byde på et lille glas her? Det er vist ganske vist, ja, de ser glasene, så det går nok endda. Nana, er der lidt heks i dig? Ja, altså nu er det jo sådan, at jeg nedstammer direkte fra Heksia de Trix. Heksia de Trix? Ja, mm-hmm. Men udover det, så er der sådan set ikke særlig meget heks i mig. Jeg synes, jeg er enormt sød. Ja, det ser også sådan ud, men altså ydre kan jo snyde. Det er rigtigt nok. Ej, grunden til, at jeg spurgte dig om det, det er på de nye plade. Prinsesse Himmel i mund. Jamen, jeg har en heks, skal jeg lige sige. Jeg har en heks i min bog, som vi godt nok ikke har snakket om endnu. Men jeg har en heks i min bog, som er god ved folk mandag, tirsdag og onsdag. Eller hun hjælper gode mennesker mandag, tirsdag og onsdag. Hjælper onde mennesker torsdag, fredag og lørdag. Om søndagen holder hun fri. Så det var en sød heks? Ja, det er meget, både en sød og en ond heks. Og en heks, der også holder fri. Er du også sådan en? Ja. Og for grunden til at spørge dig om, det er jo lige præcis, at på din nye plade her, hvor vi lige har hørt nummer fra Ulen, der er der i sangen Ulen og i Uppsala Bupsala, i Troldmandens Borg og i Heksemutters Tryllebog, der er en hel del magi og trolddom i alle de sange. Hvorfor det? Jamen det er på grund af den der bog, som der ikke er nogen, der ved noget om, så fordi vi ikke har snakket om den endnu. Men skal altså, vi så ikke snakke om, hvad er det for en bog, som ikke nogen ved noget om, som vi... Altså det hele startede med, at jeg for 8 år siden skrev en bog, ikke? En eventyrbog, hvor der er en masse mærkelige mennesker med i. Og der sker en masse ting, og den er enormt sjov. Men så lagde jeg den bare på hylden. En voksenbog eller en børnebog? Jamen det ved jeg ikke. Det er vel begge dele, tror jeg. Okay. Ja, ikke? Altså alt efter, om man nu er barnlig, eller hvad der ligesom kører i en. Ikke? Men så mødte jeg Rune Tekitte til et show med Master Fatman. Tegneren Rune Tekitte, ja. Og så blev jeg så glad for ham, og så gik jeg op dagen efter og læste bogen op for ham, og så sagde han, hvorfor har du ikke skrevet nogle gode sange til den bog? Så sagde jeg, det er fordi, det gider jeg ikke. Så sagde han, det gider jeg godt. Og så sendte han mig nogle tekster, og så lavede jeg nogle sange. Lige med det samme, fordi hans tekster var så skide gode. Og så lavede vi en plade ret kort tid efter. Og det er Prinsesse Himmel i mund? Det er Prinsesse Himmel i mund. Vil jeg sige, ja. Hvad handler det eventyr om, udover heksen? Ej, den handler om en sangerinde, hvis mund bliver bortrøvet af en ond troldmand. Det må ikke være rart for en sangerinde. Nej, det er det. Hagen fortsætter direkte op til næsebordene. Det bliver værre. Ja. Og hvad sker der så? Jamen, det vil jeg jo ikke fortælle, vel? Men altså, så er der en dreng og en pige, der hedder Carl og Louise, og en fugl, der hedder Dan Tyrell. Ja. Og de tager sig ud for at få hendes mund tilbage. Og det, så kommer de igennem en masse ting, og som jeg selvfølgelig ikke vil fortælle noget om. Nej, vi skal ikke røbe afsløringen på en god, eller afsløre en god historie her, slutningen på den. Nej. Men man behøver vel ikke være professor i litteratur for at regne ud, at Prinsesse Himmel i mund, det er dig. Men hvem er så troldmanden? Hvem var det, som røvede din mund? Altså, hvad hedder det? Jeg har jo bare skrevet en bog. Og det Prinsesse Himmel i mund er ikke mig som sådan. Altså, jeg tror bare, det er fordi, at når man bliver ældre, ikke, så bliver man taknemmelig for de ting, man har. Og så tænkte jeg, gud, hvor er det egentlig fantastisk, det der med at kunne synge osv. Og kunne tænke, hvis ens mund fløj væk. Eller ens stemme forsvandt, eller et eller andet. Ikke? Det ville jo være forfærdeligt. Og så fik jeg ideen på den måde. Og det, der kom den her flotte plade ud af, lige til allersidst, det er mere end 3 år siden, vi har hørt fra dig sidst, for musikalsk. Hvad har du fået tid til at gå med? Jeg har gået derhjemme og gloet ind i en væg. Jeg har gået og, altså, jeg skriver enormt meget derhjemme. Både musik og jeg skriver musik. Nej, ikke så meget eventyr, men altså, det drejer sig om, ikke, det er, at for mig er det ikke så vigtigt, om der hele tiden kommer noget ud, fordi jeg går i skole. Altså, jeg render rundt af min egen skolelæne derhjemme, ikke? Altså, jeg skriver hver evig eneste dag, og er hele tiden i gang med et eller andet, jeg ikke kan. Altså, kan vi så få lidt koncentration herinde i lokalet? Der er ikke så nogen, der sidder og griner eller... Kosmisk kærlighed og krokusmakroner, lad der blive lys. Tusind tak for det, herr Fatman, men her, tag en halspastil, fordi det var da en forfærdelig, det var da en forfærdelig dårlig stemme. Selv tak skal de have. Hold da kæft, Kælling!
Det er jo Lasse Spang Olsen. Han er slet ikke med i spillet, og han er død. What do you want to do? He's dead. Hvad gør vi? Manden er død. Jamen, hvem kan det være? We could maybe... Jeg forstår ingenting nu. What jeg forstår det. Maybe we... Jeg fatter ingenting nu. Maybe he will want to do this. Og nu kommer en hollænder. Oh my god, no, look at him. Hello, my friend. Hello, my friend. Welcome. Yes, we have our dead body here. Look at her. Look at that. Yes, what the hell? Halsreingeschluckt, er hat vielleicht eine Kugel hier reingeschossen, hier rein, in den Darmkanal. 12 Meter Darmkanal haben wir drin, hier drin, 5 Meter Darmkanal. Und aus den Nüpsen rausgeschissen, hier drin. Is that a fact? Ich geh mal runter mal schauen hier. Do you want me to check it? Look at here. I blow in here, you can maybe feel here. Reinpusht, und dann kann ich hier... Nee, dit is geen geruis, geen geruis. Luisa. Huse, Huse, hallo, så slemt var det heller ikke. Hallo, Huse, det... Huse? Altså, spillet havde nu udviklet sig i en retning, hvor at vi altså skulle have fundet en morder. Undskyld, nu kommer der så et nyt ledtråd. Altså, nu var hele selskabet samlet. Jamen, det er sgu da, fordi det er deres egen plads, Kølpin, for fanden, ikke? Altså. Den lille gardner skrædder. Ja. Der yeah. Jamen, det er fint, så sæt dem over, ikke også? Altså, vi har jo et spil kørende. Ja, nu, det er fint. Ja, himlende, mand, ikke altså? Sådan, ikke? Så sætter de her uden mærke, ikke? Godt. Louise Fribo, du er lige vendt hjem efter et halvt år i London, hvor du spillede en stor rolle i musicalen Cats. Var det dit livs drøm, der gik i opfyldelse der? Ja, det kan man godt sige. Det var. Jeg så forestillingen første gang, da jeg var 17 år gammel i London sammen med min mor. Og da jeg kom ud af teateret, så sagde jeg til min mor, det der mor, det kan jeg aldrig nogensinde gøre. Og så gik der nogle år, så pludselig stod jeg der selv. Og det var lidt mærkeligt selvfølgelig, fordi jeg havde aldrig troet på, at jeg kunne. Så man kan godt sige, det var ligesom, det var det, jeg altid ville. Jeg sagde, det er det, jeg vil. Jeg vil danse, synge og spille skuespil på én gang. Helst, altså alt sammen på én gang. Og nu stod jeg der, og det var en drøm, der gik i opfyldelse. Vender lige tilbage til det, der er gået imellem, da du fik drømmen, og så til det